I dag er vi taget ud og kigge på en Case 1255 XL'er. Det er jo lidt af en handtraktor, og jeg vil gerne vise jer lidt mere om den. Som man kan se her, så er det er jo toppen af poppen af de gamle. Men kig med her, mens jeg lige gennemgår den hurtigt med jer. Jamen som vi kan se, så er det en Case International 1255 XL. Brede hjul, 750 bagdæk og 540 fordæk. Godt med mønster. Firehjulstræk. Alt i alt en fornuftig traktor, hvis du har en lille drengerøv i dig. Trækbund, liftarm med hjælpecylinder, 2 dobbeltvirkende udtag, bremseventil og en fri retur. Så er der selvfølgelig P2-tappen. Og vi ind og kigger i den. Pæn indvendig. Timetæller viser 514, men klokken har nok rundet en gang, så det er nok 10.500 timer. Og så er der turbo. En pæn maskine. Skal vi prøve at starte den? Det er fedt. Det er sådan, det skal lyde. Så er du interesseret i sådan en stor, flot fyr, så hop ind på www.vistu.eu og byd. Tak for nu.